Hvilken rolle vil vindenergi spille i Danmarks fremtidige energiforsyning? Først er noget om vindenergi, der handler på det globale plan, vindmøllernes udbredelse i Danmark og vinden som et produkt, hvor jeg vil have en kort gennemgang af et vindatlas over Danmark. På global plan står de fossile brændstoffer og atomkrafterne for ca. 90% af vores energiforsyning, hvor de vedvarende energi kun står på de resterende 10%. Derinde der er vandkraften en rigtig vigtig ressource, men vindkraften skulle vi gerne have til at blive lige så stor, og man har også set, at der er en større vækst af vindkraft inden for de sidste par år. Og på den her tabel kan man se fordelingen af den opstillede vindkapacitet i verden i år 2008, og det er de top 10 største markeder, områder de er sat op på, og så resten af verden, som står hernede i bunden. Og der kan man se, at USA de står for dem, der har mest af den opstillede vindkapacitet, og de har en procentdel på 20,8% af den opstillede vindkapacitet, hvor vi i Danmark kun har en procentdel på 2,6%. Og hvor man kan sige, at resten af verden har en procentdel på 13,8%, hvor de her 10 lande ligger på 66,2%. Og på det globale plan, der Danmark har i de seneste år udbredt sin vindkapacitet rigtig godt. Vi har omkring 3.000 megawatt, som er fordelt på 5.200 vindmøller. Og i løbet af de seneste 20 år er der blevet udbygget af vores vindkraft, og nu der er vores strømforsyning, dem der dækker 20% af vindkraft. Og det gør også, at Danmark indtager en suveræn førsteplads, som I kan se her. Der vi dem af de lande her, der har størst procentdel, indtjening af vindkraft, hvor Spanien følger lige efter med kun de der 12%, som er så næsten halvdelen af hvad vi optjener. Og det kan man også se her, det er Danmarks udbredelse, eller vindmøllernes udbredelse i Danmark. Og der kan man se i 1980, der var der ikke rigtig nogen vindmøller, og helt frem til 1996, hvor stigningen tog rigtig voldsomt til. Og der kan man se, at vindkapaciteten i procent af vores energiforsyning, der ligger den på de der omkring 20%, og vores vindkapacitet ligger på cirka de 18 her i år 2008. Og vind som produkt, vindmøller de omdanner vindens kinetiske energi til det elektriske energi, og det kan den gøre, da luften har en vandrende bevægelse, og den bevæger sig i trykforskelle, og det gør, at vinden blæser fra et område med højtryk, og det vil sige, at det er et område med relativt overskud af luft, og så til et lavtryk, som er et område med relativt underskud af luft. Og jo større trykforskel der er på de to
områder, jo højere bliver vindhastigheden. Og vindhastigheden måles altid i meter i sekundet. Og her på den figur her, der kan man se, at herover der er det højden på vindmøllen over jordoverfladen. Og hernede der har vi så vindhastigheden. Der kan man se, at det er først når højden begynder at stige, at vindhastigheden også begynder at stige. Og det gør den ofte af roepladserne, som er træer og bygninger, som er ved jordoverfladen. Og her er vindatlas, som er over vindressourcerne i Danmark, som er beregnet i 45 meters højde over jordoverfladen. Og her kan man se, at vi på den vestenvendte side, og så mod det sydlige heroppe, har en stor vindressource, end man har inde, eller større vindressource, end man har her inde i landet og over på Sjælland. Og vindmøllernes konstruktion her, det her er det mølletårnet. Og mølletårnet er oftest bygget af kronisk stål, og indvendigt i tårnet herinde, der er der hult med et stigesystem, så man kan komme op og lave service og reparationer op i møllehuset. Tårnet det er normalt 80, 90 eller 120 meter højt for de allerstørste. Og når det skal transporteres ud til pladserne, så bliver de transporteret i stykker på 20-30 meter i længden. Og et møllehus indvendigt, der kan I se her, at her der sidder vingerne på, og rotoren. Og bag rotoren, der har vi en hovedakse og nogle skivebremser. Og herinde, der har vi så gearet. Og gearet, det øger modstand til rotorerne ved et stigende vindhastighed. Og det gør man så, at generatoren kan producere mere vekselstrøm. Og ja, det svarer til det strøm, vi har i vores vekselstrøm, vi har i vores stikkontakter. Og hernede, der har vi så krøjegear og krøjekransen. Og så er der vingernes opbygning. Vingerne, de er aerodynamisk opbygget, og det vil sige, at vinden, den ikke tager lige lang tid om at komme omkring på begge sider. Og det vil sige, på bagsiden, der har vi en høj hastighed, da det har sådan en sving opad, og så hurtigt nedad. Og så på forsiden har vi en jævn hastighed. Og det tryk her, det gør, at der på forsiden af vingen vil blive skubbet, og på bagsiden af vingen vil der blive trukket til. Og på figur 2 herovre, det er en figur over, hvor man kan se, at der kommer turbulens på bagsiden af vingen.
Og planlægning af vindmøller. Man har en energipolitik i Danmark, som hedder en visionær dansk energipolitik, som er fra 2007. Og den gør, at man rigtig gerne vil i fremtiden, vil man gerne frigøre Danmark helt fra de fossile brændstoffer. Men på kortere sigt, så vil man gerne i år 2025, at de vedvarende energi skal udgøre 30% af vores energiforbrug. Og der skal vindkraften have en stor del til at løfte det op. Og derfor skal kommunerne udpege arealer, hvor der kan blive opstillet vindmøller. Og vindmøllerne, de skal stå på i grupper på 3-6 møller af samme fabrikant og design. Men for at kommunerne kan få lov til at stille dem op, så skal de have udarbejdet en VVM-redegørelse, som er en vurdering af påvirkning af miljøet. Og den skal de så lægge ud til offentligheden, så at naboer og miljøorganisationer kan komme med indsigelser eller ændringsforslag til de her vindmølleprojekter. Og vores klimalov her i Danmark, det gør, at Danmark de har forpligtet sig til at indfri målet på klimaområdet, og det gør de, eller skal de eksempelvis gøre ved at reducere udledningen af drivhusgasser med ca. 40% i år 2020 i forhold til hvordan udledningen var i 1990. Okay. Og her der er et kort over planlægningen af vindmøller, og her kan man se vores vindmølleparker, der skal være ude på vandet. Og her der kan man se, da vi i Danmark producerer mere vind eller energi via vindkraft om natten, end vi bruger, så bliver den overskydende strøm solgt til nabolandene, og det er primært til Norge, hvor at vi så også køber noget af deres energi, eller hvor deres primære energi er vandkraftværkerne. Og der kan man se de eksisterende ruter. Og så her, der er en planlagt rute, og det er der også noget til Tyskland. Og så undersøges der, om man kan få en ny rute her. Ja. Og så de vedvarende energikilder. De vedvarende energikilder er der i Danmark en fordobling på vindkapaciteten i år 2020. Da vi skal have en udviklingsplan for vindkrafterne. Og der vil vores nuværende vindmøller, de vil blive enten skrottet eller delvis erstattet, så vi kan få nogle nye og mere bedre vindmøller. Og det er bæredygtigt med den her vedvarende energi, da vind, det er aldrig noget, der vil stoppe med at være der, som for eksempel atomkraft. Og da den overskydende energi, vi har, den kan vi sælge til nabolandene. Derved gør det også, at vi sådan indbyrdes kan hjælpe hinanden. Ja.